2 sekunder. Sådan der. Jeg kan ikke filme så godt den her gang. Fordi jeg har glemt noget af det, jeg skal filme. Men det her, det er en ny serie, jeg vil starte op. Som der hedder Mod Krabberne. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ved ikke, hvorfor fuck jeg lige har fundet på det. Men det har jeg bare lige fundet på. Og det ved jeg ikke, hvorfor jeg har. Det er sådan, hvis jeg taber en kamp, så skal jeg spise en chili. Nej, jeg skal ikke spise en hel. Men i hvert fald lidt af en chili. Og ved I, hvorfor jeg ikke skal spise en hel, hvis jeg taber? Det er fordi, det her det er en af verdens stærkeste. Jeg tror, det er enten så er det verdens stærkeste, eller så er det anden verdens stærkeste. Men skal vi ikke bare komme i gang? Jeg håber, jeg kan vinde den her. Så jeg skal spise noget chili allerede. Så er det godt allerede første episode. Jeg skal spise noget chili. Jeg beklager, hvis I kan se alt det her lort. Men jeg kan ikke finde bedre end det, jeg gør. I hvert fald ikke lige nu. Fordi jeg mangler noget af det, jeg skal bruge. Og i et sommerhus, jeg lige har været. På grund af der skulle jeg prøve at finde noget. Og så har jeg fandme glemt det op. Så jeg er nødt til at filme med fucking telefonen. Det er ikke så godt. Det er også derfor, det blev filmet af helvedes til. Og bare Emilique, Snyder, Philip Melo, Diego, Muslera, eller hvad kan det hedder, og så alle mulige non-spillere. Okay, det skal vi kunne slå. Den jeg er bange for, det er Diego, Philip Melo, Snyder, Bar og Emilique. Det er dem, jeg... Det er godt, han kører med 3 forsvarsspillere. Det håber vi, der kan gå galt. Og så er de alle sammen non Det håber vi, der kan gå galt. Jo, han starter. Og han er sådan sweaty, der spiller. Fuck, hvad nære. Så er det Royce. Vi tager frisbakke. 2 minutter. Bruno Alves får det gule kort. Sæt mål. Det her skal vi da skyde til. Det skal Royce. Vi prøver at skyde på. Selvom vi misser. Skyder bare op til mig. Og det der, det er fint nok, når han skyder den op til os. Ej, var det larm for satan. Yes. Eller godt. Der. Ha! Flækker han sin egen mand. Ej. Skal jeg dække bare? Han tager Snyder til det. Bedste. Undskyld, jeg lige gik væk med noget. På grund af min lille søster og en eller anden, de kom ind. De skulle fandme lige flex. Begynder nok at tude. Jamen, så kommer min mor gerne til at resten af. Nej, hvorfor bliver jeg blokket? Hvordan fuck kan Muslera? Eller hvad fuck han hedder. Jeg kan ikke finde ud af at udtale hans navn. Hvordan fuck kan han lige redde den der? Lewandowski, du skal ikke blive blokket på sådan der. Hent ham, Hummels. Yes, så retter han den selv af. Det går bare sådan der. I dem lader de aldrig kende. Så er det hun, der den dårlige hund, ligesom Dust. Jeg kan ikke finde, jeg skal bare have Imboal i den der orange. Men den koster 95.000. Dust, ham gav jeg 16.000 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den. Jeg skal også af med det samme efter den her kamp.
Så prøver han at lave sweat. Så prøver han at lave sweat. Eller køre sweat. Okay, hvis han gør det, så gør vi det sgu også. Han der han indhælder sgu boys. Yes! Boys. Sådan boys. Hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt boys. Nej. Kom så. Men jeg lavede sgu tunnel på en af spiller. Vi stik. Boys. Ej, hvor ligger den ringe. Det skulle da ikke være frisbak der. Jeg rører ham jo ikke engang. Kom så Royce, løb. Du har 91 pace. Løb bare fra dem. Nej, så rammer den stolpe. Ino! Nej, den fik vi sgu ikke noget ud af. Men jeg troede sgu alligevel, den ville gå ud, den der. Nej, så må det ikke løbe ind om der. Ej, han er ringen ham her. Så prøver han at køre sweat på en måde igen. Øj! Hvem får det, gør jeg så? Ja. Hummels. Hvad nu? Nej, eller så kan du ikke være så ringen bare miste. Nu har vi lige fået den, hvor han kuggede i den. Og hvad, han skubber til mig. Må han ikke gå direkte efter manden. Der kommer et link til Cracks kanal i beskrivelsen. Fordi jeg er fan af ham. Ja, okay, det er så også mange andre. Nej, så kører han sweat. Ej, hvor er det klumu. Så må man bare løbe ind foran, det må man sgu ikke. Hvis jeg ikke må det til træning, så må jeg sgu heller ikke FIFA. Det er standard. Der blev han sgu flækket. Nej, hvorfor skal... jeg tror lige, jeg fik et rødt kort. Peace check. Dæk. Okay, jeg har en fornemmelse om, han ikke spiller der. Den der, den var familie, jeg var igen. Og så er den laver lige nu. Ej, skubber han til mig. Så går han væk fra bolden, hvor han bliver skubbet. Hvor det... Dommer, døm det! Døm! Din hund. Din shabab, iskold hund. Ej, du er sgu iskold. Det er så meget. What? Hvordan kan man ikke gøre det der? Ej, hvor er det klamt. Ej, jeg skal bare snart have en ny målmand. Gad, jeg havde råd til noget. Yes, boys! Så får vi straf ud af det der. Sådan, boys. Sådan. Giv ham det røde, han får ingenting. Hvem skal vi da tage det der? Ikke bare en fælder. Det gør vi med Nacho.
Yes, boys. Benatia. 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 Spiller man lige hen og lukker der. Sådan, Benatia. Jeg troede lige, han redde. Men vil gøre han ej. Det er sindssygt, Benatia. Det var alligevel. Nej, jeg troede sgu, at den nødløb, da jeg skød. Det var fandme dumt. Parker bus. Og så taber det her. Yes, offside. Jeg kommer ikke til at klippe i den her video, så den bliver virkelig lang. Eller måske det eneste sted, jeg kommer til at klippe, det er nok halvleg. Fordi jeg kan ikke klippe, så vælter vi kamera, når jeg filmer med telefonen. Det kan bare ikke holde til en skid. Det er mega ringe, at jeg har glemt det der. Det der jeg filmer med. Og der er også straffe der. Der har jeg skudt. Der skulle der mere straffe der, end der straffe før. Og den der. Min kamera, det væltede. Det siger jeg kan ikke få det kamera til at stå. Nej, hvorfor skulle det være hundelar? Han er jo mega ringen. Det er Lewandowski, der får noget skille. Og det kunne han sgu ikke engang. Det var ikke engang den, jeg sagde, han skulle lave. Nej, gud, så den der må du sgu ikke miste. Ej, hvor du ringen ud. Undskyld, det lækker. Altså, jeg tror også sådan, hvis jeg står lige, så skal jeg vel også tage en bid af den der fucking chili. Ja, det skal jeg sgu. Hvis jeg står lige, så skal jeg også. Nej, så rammer jeg stolt på hvor er det ellers mega godt shot. Yes, yes, yes. Vi skal bare have lagt den op til Hummels. Selvom han ikke står der. Lægger den op til Piszczek. Og Piszczek kommer der! Hvor er det lækker, Piszczek? Piszczek er så ringen. Men han scorede. Han er mega ringe til forsvar. Kæft, hvor er det dumt, han kommer ud i den. Og hvor er den eneste mand, man skal dække, det er faktisk kun ham der. Fordi det er den eneste, man skal bare lægge den ud til ham. Fordi der er faktisk mange, der ikke dækker ham. Altså jo, jeg gør. Godt, Benatia. Benatia, han er bare pragtfuld. Som Victoria. Hun plejer at sige den der lorte historie der. Eller hvad fuck det hedder. Boom! Godt larm. Hun lader troller. Ej, hvor det ringe. Ha! Fuck, han er dum. Okay, nu kommer min lille søster igen. Hvis hun går ind, så lægger jeg. Ej, Reus, mand. Fedt, han skød den op. Ej, det vil også spille den over til hundelag. Kom så. Og lad bare indhente. Nej! Nej! Så får jeg det røde kort med Hummels. Op nu. Kom nu, Weidenfeller.
Yes. Han misser, men jeg står det rigtige sted. Jeg laver sådan en looper der. Og så gør jeg sådan så op med hænderne. Så jeg faktisk har reddet den, hvis den har været lige en målramme. Med en lop. Ej, hvor er det ringe Royce. Indhælder. Og han 5-stjerne skills eller sådan noget, ham der. Ej, nej! Hvad fuck laver I? Ej, jeg får lyst til at kviksælge i det hold herefter. Men det koster sgu alligevel nogle penge, så jeg gider ikke gøre det. Så vil jeg hellere købe det andet. Nu skal 5 være det også, der skal have den, fordi han er 5 den eneste af, der kan finde noget at skille. Men han kan sgu ikke finde ud af det alligevel. Ej, hvordan fuck FIFA blevet så ringe? Hvornår forsvar blevet så ringe? Skal have på ting. Han fejler bare ind. Jeg skal bare lade være med at køre med 100 i kemi. Jeg skal bare lave et helt godt holdforsvar, eller et helt godt forsvar. Som Thiago Silva og sådan noget, de koster ikke skid. Måske det er jo lidt siden for mig. Han er måske lidt for dyr. PK indenfor. Ej, han er nok også lidt for dyr. Godt han der. Oh shit! Han må flække. Så hvordan han rev i trøjen. Hvordan han rev i trøjen. For satan, vi kan fandme ikke stå lige med sådan en lortehold her. Hvad laver du? For satan, Royce. Hvordan kan du være så ringe? Den der, den kan jeg sgu selv bare lide. Nej, Gud. Eller peace-tickerne. Nej. Shit. Hvis han scorer nu, så er jeg fandme med ring. Ham har du fandme aldrig bare. Så han fandme selv i vejen. Han går direkte efter manden. Nej, hvordan kan den ikke gå ind? Okay, vi har fandme ikke lang tid til at score. Nej, det bliver også, så mister du den. Vi kunne lige have scoret, hvis det ikke bare på grund af dig. Og nu har jeg det. Nu laver vi en underlig udskiftning. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver den, men det skal bare ind. Man skal lige have lidt tid her til sidst. Fuck har jeg gang i. Sådan der. Nej, hvad laver du? Benatia. Det har du Royce. For satan i server. Den var med lag.
Hvor lang tid er det tilbage? Ej, vi er på det 15. minut. Nej, vi står sgu lige. Okay, jeg klipper lige her. Ja, yeah, vi skulle jo spise en chili. Jeg står sgu lige. Og jeg beklager altså det. Undskyld. Det var mega irriterende. Okay, jeg har min chili her. Og så har jeg taget en helt liter mælk med, der slet ikke er åbnet for. Og I husker, hvad jeg sagde. Jeg skulle ikke tage en hel. Fordi jeg har aldrig spist en chili før. Og det her det er en af verdens stærkeste chilier. Okay, hvis jeg løber lige om lidt, så har jeg lov til at løbe ud på badeværelset, som er helt den, og spytte det her ud i toilettet. Altså meget skal jeg ikke spise. Er det her? Ej, jeg tog engang ned og se, jeg tog bare spidsen. Jeg tager her. Prøv det her derhjemme. Se, jeg har mælkemund. Hvis I ikke tror på mig. Og det er en chili. Ej, nej, den er stærk. Og jeg ved godt, det her det bliver en mega lang video, men det grund af, jeg kan ikke trykke på den der stopknap, der er lige ude for mine fingre, hvis jeg kører derind. Så jeg kan ikke klippe en video, hvor den computer her. Det kan sgu ikke finde ud af en skid. Den kan ikke engang gå ind på internettet. Så jeg kan ikke klippe. Det bliver nødt til at gøre på det her. Så jeg får overført det på dem her for det meste. Okay, hvad snakker I om? Den her bruger jeg faktisk aldrig.
Den gider ikke du. Jeg filmer altid med min mobil. Jeg ved godt, der er mange der tænker, what the fuck? Sin mobil? Er man dum oven i hovedet, eller hvad? Men det grund af, jeg har ikke noget kamera, udover den her. Og jeg ved godt, det er sådan noget, alle mulige andre, de filmer med, som er GoPro. Men mit kamera, det er bare sådan her. Det er bare skud i hovedet. Jeg kan ikke finde ud af noget. Jeg gider aldrig nu. Og jeg gider ikke til at gå ned med det. Eller jeg gider godt, men det kommer aldrig til at gå ud. Ej, den er stærk, den chili der. Jeg tror ikke, det er chili, jeg skal spise, når jeg skal have top special. Hey, min tunge er helt hvid. Jeg spiser så meget mælk. Jeg har drukket så meget mælk. Jeg skulle drukke en halv liter. Eller lidt mere. Ej, nu. Jeg klipper lige, så tager jeg lidt mere mælk. Og nu er det gået 10 minutter mere. Og nu er mælken tom. Ja, slut på det. Jeg skaffer bare en ny mælk. Men tak fordi I så med. Husk at subscribe min kanal. Eller hvad det hedder. Jeg abonnerer alt det der. Og like den her video. Det der tror jeg aldrig jeg gør igen. I den her episode. Ej, nej. Det var fint, men ikke så sjovt det der. Men jeg har spist en halv chili. Og så er der en halv endnu til en gang. Hvis jeg skal spise en mere. Ja, men tak fordi I så med. Husk at give et like og subscribe, så kommer der også flere af de her videoer ud og alt andet. Og der er en link i beskrivelsen til Cracks kanal. Ja, så ses vi til næste video.